Ja, hvis vi ser på fagforeninger, så er det jo ekstremt vigtigt at slå fast, at lønmodtagerne generelt i Danmark, de ser fagforeningen som en helt nødvendig institution i samfundet, også i dag. Og når det er 3F's medlemmer, så er der over 90%, der synes, det er helt nødvendigt. Hvad der også er interessant, det er, at de unge også synes det. Selv dem, der ikke er medlem af en faglig organisation, der er det 60% af alle unge, der ikke er organiseret, der synes, det er nødvendigt med fagforeninger. Og det er jo så ydermere noget, der kan sættes i relief af, at de synes det, men de ikke er medlem af en organisation. Og der har vi den forklaring, de mangler information, de mangler viden, og de mangler kontakt. Det vil sige, de har aldrig mødt en tillidsrepræsentant. De har aldrig været kontaktet, og så melder de sig altså ikke ind automatisk. Og de unge vil godt være med, men de vil se fagforeningen som en aktivitet, de selv kan være med i, og ikke bare et fjernt apparat, de skal betale til. De vil møde ansigter. Det er ikke internettet, det er ikke det glitrede reklamer, I kan lave i foreningen. Det virker ikke. Det, der virker, det er, at de møder et andet menneske, der autentisk tager dem alvorligt, så de ser, at det er voksne mennesker, som måske ikke har den viden, den information, der skal til. Og der har det vist sig, at de steder, hvor man faktisk går ud og snakker med de unge, så melder mange af dem sig også ind bagefter. Og når jeg siger, at det er 6 ud af 10 af de unge, der synes, fagforeningen er helt nødvendige, så er det jo næsten guld på gaden, man kunne samle op, hvis man altså tog sig den tid og satte de ressourcer af til at lave det stykke arbejde. Og det er jo helt nødvendigt, hvis fagforeningen ikke skal ende med at blive sådan en gammelmandsforening, fordi det er altså ældre mennesker, der snart er i fagforeningen, der mangler fornyelse nedefra. Og det er jo der, vi kan se kollektivitet og solidaritet, de begreber, som man har bygget fagbevægelsen op på, de er stadigvæk relevante, også for de unge. Og det er jo også et nyt resultat. Unge er ikke blevet individualister, som masse påstår, og som masse videnskabsfolk også har skrevet store, tykke bøger om. De har ikke været ude at spørge dem selv, men det har vi, og der kan vi aflive de her myter om, at individualismen er så udbredt i det danske samfund. Det passer ikke. Så hvis de vil fællesskab, hvis de kan se, at kollektivitet er vigtigt, så gælder det jo også op og så at sige fange den bevægelse, hvor solidaritetsfølelsen er i fremgang. Opråbet til fagbevægelsen fra de unge er så også at udvikle jeres måder at arbejde på. For hvis de skal føle, at det er relevant for dem, så skal det altså være noget, de er med i, noget netværksagtigt. Og der kan man sige, at de traditionelle former som generalforsamling, det føles af de unge som antikveret. Ja, som en ung sagde til os i et interview, det er jo russerdemokrati. De kunne lige så godt offentliggøre resultatet 3 dage før de har afholdt valg, for de har jo bestemt det hele på forhånd. Og det giver de unge ikke at være med til. De vil have direkte indflydelse, de vil være med. Og det er jo sådan, at unge, de sætter sig altså ikke hen og venter på repræsentative demokratiformer. De er her og nu, de vil være med. Og det synes jeg, man skal fange op, og måske også give dem nogle muligheder. Også sætte nogle ressourcer af til dem i fagforeningen, til de kan prøve noget af. Og bruger de nogle andre former til at kombinere det, hvad enten det er rockkoncerter, om det er andre typer af spil, eller hvad ved jeg. Jamen, hvis det stadigvæk er de værdier, som fagbevægelsen bygger på, så er det jo tosset ikke at komme dem i møde.